Hej, jeg hedder Marianne Larsen, og jeg vil nu give en præsentation af, hvem jeg er, og hvad jeg kan, og hvad jeg vil. Min alsidige baggrund gør, at jeg har mange personlige og faglige kompetencer at byde ind med, og jeg kan bestride mange forskellige jobfunktioner. Så jeg håber, at vi ses inden længe. Jeg brænder for ledelse og udvikling, kundeservice, kontor og administrationsarbejde. Og da jeg bor det meste af min tid centralt i Jylland, er det der, hvor jeg ser min fremtid ligge. Dog er jeg så fleksibel, at jeg kører gerne rigtig langt for det rette job. Hele min erhvervskarriere, den har handlet om min evne til at tage ansvar, til at være beslutningsdygtig og skabe innovative tiltag. Derudover så har jeg altid udviklet og set muligheder og arbejdet med strategier og visioner og menneskers personlige og faglige kompetencer. For en medarbejder, som arbejder på en ansvarlig og kvalitativ måde, som altid går foran og viser vejen. En, som stræber efter at skabe succes og resultater. Alt det gør jeg på en ærlig og synlig og involverende samt målrettet måde. Mit menneskesyn er holistisk, hvor jeg ser helheder og sammenhænge, og det ene udelukker ikke det andet. Tværtimod så påvirker det i stedet hinanden. Det viser sig ved, at jeg er en naturlig, proaktiv og livsglad person.